Hej, og velkommen til Sikkevlogs. I dag tester vi lige vores nye kamera. Fordi det andet det går i stykker, og så tror vi faktisk også, det her det er bedre. Canon. Fuld HD, kan jeg lige se her. Og kan lige finde et spejl? Nej, det kan vi ikke. Ixus 230. Kan I se det der i? Det er sådan der ud. Det er godt nok ikke noget film. Prøv lige at bare lidt sådan en lille digital der. Ja. Men det er godt. Det er fint. Så prøver vi at gå herhen og teste. Ej, tal normalt. Så fokus. Det skal vi faktisk prøve at teste. Nej, man kan ikke trykke på det. Hvordan fanden skulle man ikke kunne gøre det overhovedet? Men jeg synes selv, det ser pænt godt ud til forhold til det gamle. Det Som der var faktisk, synes jeg, var pænt dårligt. Det var det også. Det stod fuld HD, det er det bare fuld HD. Det er bare 480. Ja. Okay, jeg er færdig med. Det tror jeg. Det var vist alt for den her gang. Ja. Hej.